Hvor jeg så røg den på. At jeg ikke har noget som helst at sige. Kommer nok en dag, når sådan og det hele er vendt tilbage. Når jeg nu savner dig, hvordan kan du så undvære mig? Ej, ej. Hvordan kan du så undvære mig? Ej, ej. Hvordan kan du så undvære mig? Og så kommer der et mellemspil her, og der er det altså meget populært blandt de rigtige seje rødder, bare sådan at ligesom hoppe op og ned og se rigtig glad ud og tro på at knalde noget livsglæde af. Det er altså meget godt. Man kan også bruge en tamburin, og man kan hoppe og være rigtig glad. Det gør de meget på Grøn Koncert. Det har I set måske. Og så kan vi gå videre i det næste vers, og der kommer smerten for alvor igennem. Nu hvor du har brændt mig af. Vi kan godt høre dig gang. Nu hvor du har smidt mig væk. Nu hvor du har stukket mig ned bagfra. Har du det godt så? Er du glad igen? Forstå mig ret. Det er ikke fordi at jeg ikke har noget at sige. Det kommer nok en dag, når fornuften vender tilbage. Var det godt. Men når jeg nu savner dig, hvordan kan du undvære mig? Ej, ej. Hvordan kan du så undvære?